Jeg har to diagnoser. Jeg er både damp og depression. Og damp, den er god på stand-up-scenen, fordi damp, den må vi godt snakke om. Ja, den har vi. Ja, det er fint. Åh, du kan ikke koncentrere dig. Du har været et problembarn. Ja. Det mest irriterende ved stand-up, det er, så er du sikkert sådan en, der bare lige pludselig bliver distraheret af en sommerfugl. Ja. Der behøver ikke engang være en sommerfugl. Jeg kan blive distraheret af en ensfarvet væg. Hva? Hvad så? Simon? Nå, det er bare, at der var en væg. Det værste ved at have damp, det er at være på medicin. Og det er ikke fordi, altså det er fint at være på medicin. Problemet er, at folk kan bare ikke finde ud af at tage dig seriøst, når du er på medicin. Ja, det går op for mig, at folk, hvis jeg bliver rigtig, rigtig sur, så kan folk ikke tage mig seriøst. Det er lige meget, hvad jeg bliver sur over. Fordi så bliver jeg altid mødt med den der. Har du overhovedet fået din medicin? Det er så irriterende. Specielt, når jeg ikke har fået min medicin. Fordi så er det lige meget, hvad jeg er sur over, så siger de, det er nok derfor. Nej. Du dræbte min hamster. Det er så irriterende. Nej, det værste ved det er, at man jo ikke må kalde det damp længere. Der er nok nogen af jer, der sidder og tænker, hedder det ikke ADHD? Jo. Og jeg hader det navn. Det er fordi, det ene D, det står for disorder. Det vil sige stykker. Det er forbindet med ordet disorder, det er et pissoir, der ikke virker mere. Så det, jeg identificerer mig med nu, det er et pissoir, der ikke virker mere. Og der er mange af mine kammerater. Peter, han ved det, der vi var på et tidspunkt, hvor vi skulle ud og optræde, så skulle vi begge lige på toilet. Så går vi ind, så er der et pissoir, hvor der står disorder, så siger han, det er ligesom dig, Simon. Og det er værst, jeg har ikke engang ADHD. Jeg har ADD. Jeg har ikke H'et. Og det er jo det fedeste ved at have det. Jamen, det er jo hyperaktivitet. Det er for det første hyper... Ved hvad motionen mod både... en af de bedste ting, man kan modarbejde ADD og ADHD med? Det er motion. Det ligger i deres fucking diagnose. At de bare sidder... du skal bare bruge så meget energi som muligt. Det var også planen! Det mest irriterende ved det er, altså, jeg har bare ADD. Jeg har ikke engang fordelen ved at være hyperaktiv. Det vil sige, at min hjerne virker ikke, og jeg er i dårlig form. Der er også mange, jeg tager medicin, det gør jeg, og det er selvom der er alle de der typer, der sådan siger, du skal ikke tage din medicin. Det ændrer på den, du er. Ja, det er derfor, jeg tager den. Men det er jo for helvede det, der er pointen med det. Det er fordi, der er noget med min hjerne, der ikke... Altså, det er fordi, mine pandelapper ikke kommunikerer ordentligt med resten af hjernen. Det er det, den hjælper med at skabe forbindelsen. Og det er så irriterende, fordi det er jo fysisk bevist, men det er stadigvæk kun psykiske diagnoser, der får den der behandling. Du vil aldrig i dit liv gå hen til en med briller og sige, nej, du skal ikke have briller på, du er født til at gå ind i ting. Så har jeg også en depression, som jeg kæmper lidt med, og det stemmer jeg pissegodt overens med, at jeg tit pisser i sengen. Jeg har en depression, og der er jeg også på medicin for den, og, men det, der har hjulpet mest på den, det er at få en kat. Sherlock. Det er fars dreng. Jeg bruger katten til... Er der nogen herinde, der har kat? Til jer, der har, snakker I med jeres dyr? Ja, ikke? Det gør jeg nemlig også. Jeg snakker ikke med min kat sådan, misse. Det er mere sådan, jeg snakker til ham, som om det er min kammerat. Nå, hvad så? Kører det for dig? Brofist. Jeg bruger ham faktisk som psykiater. Det gør jeg. Fordi jeg har gået meget til psykiater i mit liv. Så jeg bruger ham bare som psykiater. Så når han gør noget bestemt, det svarer til, når min psykiater gør noget bestemt. Det vil sige, når han miaver, så siger han, hvordan har du det egentlig? Og hvis jeg er lidt sur, så begynder han at krasse i sofaen, og det betyder, har du fået din medicin? Og til sidst, hvis han slikker sine testikler, så ved jeg, at han spørger, hvordan er dit forhold til dine forældre?